Selam alaikum. Hej og velkommen. Vi skal læse sammen Surat al-Ikhlas. Og på dansk betyder det den rene tro. Jeg læser Bismillahirrahmanirrahim. I Allahs den nådiges den barmhjertiges navn. Qul huwa Allahu ahad. Fortsæt med at forkynde, o du troende. Han er Allah den eneste. Allahu samad. Allah den uafhængige, af hvem alt afhænger. Lam yalid wa lam yulad. Han avler ikke, ej heller er han født. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Og ingen er hans lige. Det var kapitlet, der hedder Det rene tro, som er den tredje sidste kapitel i hele Koranen. Og dermed afslutter vi oplæsningen af Koranen. Tak for nu. På gensyn.